Hvad så alle sammen, og velkommen til CheersBursDK's første video. Og vi er sammen med den altid dejlige dreng, Rexy. Og han er også med på kanalen, det er vi begge to. Ja. Ja. Men kan du fortælle, hvorfor at vi har lavet en kanal sammen, Rexy? Det er fordi vi er blevet rimelig gode venner. Så ja, vi synes bare vi skulle lave noget sammen. Og ja, så bare se om vi kunne blive bedre venner end det vi er nu. Ja, og vi er også blevet meget inspireret af vores egne kanaler, som vi kan finde ned i description eller inde på vores YouTube. Så ja, han har godt nok kun lavet 2 videoer. Den anden, den er lidt gammel, og den burde egentlig bare slettes, på grund af at man kan egentlig ikke ansøge mere. Men ja, det går egentlig nok. Så ja. Men vi har simpelthen fundet os et sted herinde på KG Factions. Og ja, jeg kender 2 dejlige personer, som der også spiller herinde. Og kan du ikke lige sætte nogle chests? Jeg skal lige brække mig. Ja, jeg kender 2 personer. Et Siderow og Jebber Pro Gaming. Og ja, vi har 5 diamonds, du. Godt. Ja. Og så har jeg vist brækket mig færdig. Men ja, vi er i det mindste blevet inspireret af det her med at begynde på factions. På grund af at vi først begyndte inde på en server, men så blev den ikke rigtig noget. Og ved du overhovedet at vi blev rated? Nej. Det er vi. Så det er jo bare nederen. Hov, jeg tænkte egentlig, skal vi lave det her rum ind til noget? For at lave det sådan midlertidigt i sådan vores hus. Altså jeg tænker bare, det her, det kan jo godt være vores hus. Altså sådan helt. Okay, sådan der, så er der F-home. Så, ja. Hvad fanden? Sådan der. Vi kan jo lave det rum til et eller andet. Ja. Til vores kisterum eller sådan noget. Vi har jo ikke særlig meget. Så, det her hus, det passer godt nok. Men ja, vi er 2 dejlige unger, og jeg hedder Nikolaj. Og jeg kan godt huske, hvad du hedder Mathias, ikke? Ja. Sådan, hold kæft, jeg er god. Hvad laver du? Nå ja, vi skal lave et gulv eller noget også. Gør lige sådan her. Ja. Og sådan der. Yes, det ser egentlig godt ud. Så ja, I kan nok høre noget i baggrunden. Ja, det må jeg lige undskylde. Ja, men det overlever I nok. Fuck, det ser fedt ud det her. Kom og se. Ja. Fuck nu væk. Jeg synes det er sjovt, når nogle af mine venner skændes. Ja. Men ja, jeg håber I vil se mere til os 2, på grund af vi håber, eller ja, vi kan i hvert fald godt lide at spille Minecraft, og elsker nok også at optage. Så ja, vi glæder os meget til det her projekt, som vi startede på, og det er helt vores egen vilje. Det er ikke nogen, som der har tvunget os til det, så det er jo bare dejligt. Sådan der. Så der er 8 i hver, og så kan vi lige varme noget iron. Nej, noget cobblestone. Varmer lige noget. Men ja, jeg har allerede set, du har sat gulv, og hvad fuck er det? Nå ja. Ja. Vi håber egentlig bare, at I vil se med til os. Vores videoer, de kommer som regel nok til at være 10 minutter lang, men jeg kan jo ikke... min lyd, den er nok lidt høj. Men ja. Vi kommer ikke hele tiden til at optage sammen, på grund af at det bliver nok lidt svært. Så ja. Jeg håber i hvert fald, at I sætter pris på, at vi endelig får lavet en video. På grund af at vi har allerede 5 subs, og vi har ikke engang lavet en video nu. Hvad fanden skriver nu til mig? Det er Samu. Må han komme ind i samtalen? Ja. Okay.
Hallo? Hej Samu, vi er lige ved at lave en video til vores kanal, så Nice. ja. Det er nu? Ja, vi er i gang. Vi er færdige om 5 minutter. Hvad handler den om? Videoen. Mhm. Og du er allerede begyndt med gulvet, eller hvad? Ja, ja. Ja. Fedt nok. Men ja, vi laver i hvert fald ikke så mange, eller jo, videoer sammen, men ikke hele tiden, så ja. Vi glæder os bare til at lave nogle videoer til dig, eller ja, selvfølgelig, det er alt vi ønsker. YouTube, jeg har fået lavet en giveaway. Haha. Okay, jeg slukker lidt den der. Det kan faktisk også finde nok også. Men ja, jeg håber i hvert fald, at I begynder at se med til videoen, så ja. Eller videoen, hold nu kæft, kanalen, så ja. Jeg har egentlig ikke så meget at sige, har du, Mathias? Nej. For min hals, den er ved at blive hæs, så jeg tænker snart, vi stopper. Er det okay? Ja. Super. Jamen, så ses vi alle sammen. Husk nu at like og subscribe, hvis I kunne lide det. Dislike, hvis I ikke kunne lide det, men skriv lige ned i kommentaren, hvis I ikke kunne lide det. Peace out.